Han underviser i matematik. Han underviser i matematik. Hun underviser på en privatskole. Hun underviser på en privatskole. Vi er tilfredse med denne privatskole. Vi er tilfredse med denne privatskole. Vi er enige, og vi er tilfredse. Vi er enige, og vi er tilfredse. Vi er enige, fordi vi tænker ens. Vi er enige, fordi vi tænker ens. Han tænker på fortiden. Han tænker på fortiden. Emnet for dagens lektion er fortiden. Emnet for dagens lektion er fortiden. Dette emne findes på side 16. Dette emne findes på side 16. Der er revet sider ud i denne notesbog. Der er revet sider ud i denne notesbog. Jeg rev mig på tornen. Jeg rev mig på tornen.